Gulvet er dit. Tak skal I have, og tak for invitationen til at komme her i dag. Det er spændende at få lov til at fortælle om den rejse, som jeg har været på, vi har været på, og måske kan det bruges som inspiration til nogle af jer, der sidder derude, som også måske drømmer om at få et liv som landmand. Allerførst vil jeg fortælle lidt om, hvem jeg er, og hvorfor vi i dag er på Gram Slot. Jeg voksede op på en gård. Vi havde ikke søerne, men vi havde også. Da jeg startede med at bygge den første stald sammen med min far, der havde vi 6 køer. Vi var kommet helt op på 25 køer, da jeg overtog halvdelen der for 30 år siden. Og hvorfor er vi så kommet til i dag og eje en virksomhed, som hedder Gram Slot, hvor vi ikke selv ejer hele virksomheden, hvor vi ejer den i kompagniskab med en supermarkedskæde, som hedder Rema 1000. Og i dag driver vi knap 3.000 hektar økologisk og har 1.000 malkekøer. Har hotel og konference med 35 værelser og holder 50 koncerter om året. Der har 120.000 mennesker på besøg hver eneste år. Jamen, hvorfor er vi kommet dertil? Hvorfor har vi taget de beslutninger? Og hvilke beslutninger har vi taget? Der er i hvert fald 40, der er ligesom mange andre, der fylder 40, så står man lidt ved en mindepæl og siger, jamen, hvad skal resten af livet fyldes med? Udover at Sander og jeg drev et større økologisk landbrug op ved Kolding, jamen så var jeg også gruppeformand for Venstre i Kolding Byråd og ville gerne være borgmester. Og vi havde også fået de 3 af vores første 4 børn. Og det var som om, at der var kommet for mange ting i gang. Det var svært både at have det fantastiske liv sammen, som jeg havde haft derhjemme med min mor og far, sammen med mine søskende, og så være så meget væk fra virksomheden hver eneste dag. Min kone Sanne og jeg var udlært på universitetet og havde et godt projektlederjob, så hun var også afsted hver eneste dag. Så spørgsmålet for os var også, hvordan får vi skabt et liv, som hænger sammen? Sammen med de værdier om, at familien er vigtig, og vi vil gerne påvirke verden samtidig og have et spændende liv. Og tilfældigheden råder, og en dag sad jeg og kiggede i en avis, og så stod der, at en gammel herregård, der havde stået tom i 25 år, var sat til salg, nemlig Gram Slot. Og spontant så opstod drømmen om at tænke, hvis man kunne. Tænk, hvis man kunne tage sådan et livsprojekt og træde væk fra byrådssalen og vise, at de holdninger og værdier, som man kæmpede for der, dem kunne man gennemføre i skala 1-1. Vise, at man kunne overtage sådan en herregård, der havde stået tomt, sætte den i stand, lægge om til økologisk drift, skabe vækst. Vise, at der kan skabes arbejdspladser, der kan skabes glæde, god økonomi ved at gøre det bæredygtigt og økologisk. Være inspirationskilde for andre ved eksemplets magt. Og måske være et eksempel på, at den eneste vej måske frem er, at vi alle sammen tænker mere bæredygtigt, og at alt dansk landbrug skal drives økologisk, og ikke nok med det, udvikles meget mere i forhold til at være en bærende del, både værdimæssigt og produktionsmæssigt, af hele vores samfund. Så det var en spændende tanke, det var, og jamen, stik imod alle odds, så pludselig i 2007, så stod vi og var tæt på at købe. Jeg ved ikke, om I kan forestille, at man står oppe i banken og tænker, ja, nu har vi havde sparet 15 millioner kroner op og siger til den her bankdirektør, ting, nu vil vi gerne låne 120 millioner af dig, så vi kan komme i gang med det her spændende liv. Og der bliver jeg udfordret rigtig meget. Han ser en smule nervøs ud, og så siger han til mig, det er nok en lille smule farligt, det her, Svend. Så hvis jeg skal give dig et godt råd, så skal du ikke gøre det her alene. Du skal finde nogen at gøre det sammen med. Nogen, der vil være med til at investere i den her virksomhed sammen med dig. Og nu kommer vi jo lige til det, vi hørte vores kære indeksholder her at sige, at hvis det er en ting, man er opdraget til i dansk landbrug, der står højere end både grundlov og kongehuset, så er det selvejet. Så det var sådan skrækindbydende for mig at høre, at skulle jeg virkelig være den første i min familie, der ikke ejede gården selv? Kunne man overhovedet smile om morgenen? Kunne man overhovedet leve et liv, hvor man skulle drøfte med andre, hvilke beslutninger man skulle tage? Og jeg startede med at tænke nej. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan vi aldrig blive tilfreds med. Men et eller andet sted måtte vi også sige, hvad var alternativet? Ja, det var, at vi aldrig kom til at leve vores liv på Gram Slot. Så af nød gik vi den tunge vej, som bankdirektøren sagde, og prøvede at finde en investor, hvilket det lykkedes os. Og vi købte i 2007 den her gamle herregård, der hed Gram Slot. Vi startede med det samme omlægning til økologisk drift. Og da vi skulle til og virkelig for alvor finde ud af, hvordan vi nu skulle få afsat her alle de her varer, der skulle mærkes med Gram Slot, ja, så fik vi sådan set lidt af et chok.
Det viste sig, at alle dem, der sådan hidtil i dansk landbrug havde prøvet at begynde at forædle og afsætte deres egen vare, de havde fået så mange omkostninger og så få mere indtægter, at de stort set alle sammen både gået i konkurs. Og derfor måtte vi endnu en gang tænke nyt. Vi tænkte på den måde, at måske skulle vi prøve at lave en alliance med en bestemt supermarkedskæde, så vi kunne undgå, at vi skulle have sælgere ansat. Så vi skulle undgå at opbygge et selvstændigt distributionsnet for alle vores varer. At vi kunne undgå at lave markedsføring, fordi den her kæde i forvejen havde sit eget markedsføring. Og på den måde analyserede vi os frem til, at det var en langt bedre vej at gå og lave en eller anden form for samarbejde med en bestemt detailkæde. På en eller anden måde bruge vores navn på Gram Slot som et form for private label for en detailkæde. Og vi fandt frem til, at den kæde, som havde nogle værdier, der matchede os, det var en norsk ejet kæde, som hed Rema 1000, som var kommet til Danmark nogle år forinden og gerne ville udvide rigtig meget, og som rigtig gerne ville gøre det bæredygtigt og med masser af økologiske varer. Det var også en kæde, som var bygget op på en måde, jeg kunne ikke genkende til, nemlig med selvstændige købmænd, der drev deres egen købmandsbutik, fordi deres selvstændighedsgen, det sidder dybt, dybt inde i mig, og jeg kunne mærke det, når man gik ind i sådan en Rema 1000 butik, at her var selvstændige købmænd, som gjorde en ekstra indsats for at sælge deres varer. Så der var vi i dag, hvor vi i dag sælger 35 forskellige økologiske varer hver eneste dag til over 300 Rema 1000 butikker over hele landet. Og vi er kommet fra at overtage en virksomhed for 13 år siden, der havde under 1 million i omsætning, til i dag en virksomhed, hvor der er 70-80 fuldtidsansatte og har en omsætning på 130 millioner kroner. Men også en virksomhed, som vokser 20% om året stadigvæk. Og det er der rigtig mange, som tænker, at det kunne da være en spændende rejse for mig at være med på som landmand. Jeg tror, det er vigtigt, når vi kommer her til dagens tema, og sige om nogle af de erfaringer, vi har gjort os i forhold til den måde, vi ejer vores virksomhed på, om det er noget, man skal prøve at kopiere, lade sig inspirere af. Jeg er ikke sikker på, at vi nogensinde finder den fuldstændig entydige model, at sådan skal man bare gøre. Da jeg gik på landbrugsskole, jamen der var det jo selvejet. Og den store variation i det var sådan, hvor meget kreditforeningslån og banklån skulle man tage. Men der var ingen modeller i forhold til at have eksempel at drive tingene som et aktieselskab eller alle mulige andre spændende modeller. Og jeg tror, det er vigtigt, at man sætter sig ned og finder ud af med sig selv, jamen, hvad er det for en drøm, jeg og min familie har i forhold til vores liv på landet, inden man beslutter sig for, om man skal i gang med at lave et aktieselskab og have andre investorer ind. Jeg var præcis lige så lykkelig, da den første mælketank ikke længere kunne have mælken i sig i tanken, og det var kun 500 liter dengang. Det var en kæmpe dag. Træerne voksede fuldstændig i himlen, fordi nu kunne mælken ikke være i tanken længere. I dag laver vi 25.000 liter i dag, og min glæde som ikke blev en større. Det, der driver mig, det er, at jeg gerne vil påvirke verden. Vis eksemplets magt til at sige, at det her det kan lade sig gøre. Og derfor var det for os nødvendigt at tænke i en større skala, som kunne være til inspiration for andre. Når man snakker om at trække kapital ind udefra, og jeg snakker med landbrugsskoler og forskellige om det, så er det ligesom om, at nu er det så et alternativ til selvejet, at vi skal bare lave et aktieselskab og få nogle penge ind udefra. Og jeg vil bare advare jer rigtig, rigtig meget i forhold til det. Fordi penge ind udefra løser ingenting. Hvis ikke ideen og engagementet og jeres livsdrøm er stærk, jamen så kommer I aldrig til at tjene penge. Og de penge, I får ind, de skal også forrentes, uanset om det er en privat investor, et pensionsselskab eller noget andet. Og det, jeg tror, man skal være rigtig, rigtig skarp på, når man begynder at tænke de her slags tanker om at have flere ejere ind i sin virksomhed, det er, at man skal finde nogle ejere, som selv, og hvis penge, tænker præcis ligesom jeg. Og I tænker jo fuldstændig forskelligt der, hvor I står. I er jo ikke en homogen masse, der tænker fuldstændig ens, og derfor er det rigtig vigtigt, at I finder ud af, jamen, hvad vil I, hvad er jeres mål, hvad er jeres drømme i jeres liv? Og så skal I gå ud og finde, hvis I skal lave den her model og vækste, nogle penge, som har nogle værdier, nogle holdninger, nogle ønsker, nogle drømme, som matcher op med de drømme, som I selv har. Ellers så kommer det til at gå jer skidt, for på det første bestyrelsesmøde, der vil I finde ud af, at I vil to forskellige retninger. Og så begynder I at skulle gå på kompromis med jeres drømme, og så er lykken der ikke længere.
Vi tænkte os rigtig, rigtig godt om, da vi skulle have vores første investor ind. Vi analyserede alle detailkæder, fandt ud af, hvem vi skulle arbejde sammen med. Det var Rema 1000. På et tidspunkt, da vi sådan for alvor skulle til at vækste, ja, så spurgte vi Rema 1000, om de kunne tænke sig at være medejere af Gram Slot. Det gjorde vi selvfølgelig også, fordi vi skulle bruge penge til at vækste for dem. Men der var nogle helt andre grunde også til, at Rema 1000 var en ideel medejer for os. Rema 1000 har nogle holdninger, nogle værdier, som det er som om, de er skrevet på samme tid på to stykker forskellige papirer. Da vi så hinandens ting, så tænkte vi, hvem har skrevet af for hvem? Nu startede de før os, så det må jo være os, der har skrevet af for dem, men jeg kendte dem ikke på det tidspunkt. Jeg har nogle grundholdninger til, hvor vi vil hen, hvordan vi vil drive vores virksomhed, hvad vi vil kendes for, som er fuldstændig ens. Men ikke nok med det, så har Rema 1000 jo penge, og deres medejerskab i Gram Slot jo den kæmpe fordel, at de afsætter alle vores varer hver eneste dag. Og det betyder, at jeg nu pludselig, eller Sanna og jeg nu pludselig, som en del af vores virksomhed, også har hele vores afsætningskanal, som sikrer, at alle vores varer, de sælges hver eneste dag. Og det allermest værdifulde, vi måske har fået ud af det her partnerskab med Rema 1000, det er, at i vores bestyrelse nu, der sidder måske de mennesker, der i hele Danmark ved allermest om, hvad herre og fru Hansen har lyst til at købe i morgen, eller hvad de får mulighed for at købe i morgen. Og det vil sige, at vores virksomhed er forsynet med penge for Rema 1000, stort engagement, men også viden om, hvordan retter vi vores virksomhed til, så den står fuldstændig skarpt til den efterspørgsel, som er derude i morgen. Og derfor kan jeg kun sige, at pas nu på, når I læser landbrugsbøgerne, hvis de så nu skriver, okay, nu giver vi efter, nu skriver vi også, at vi kan eje det som et aktieselskab eller et APS. Det er slet ikke afgørende i forhold til, om I får succes og glæde. Men det er spørgsmål om, at I selv finder ud af, hvad vil vi? Og hvis I vil noget, der er større, end I selv har kræfter til, og I kan se synergien og glæden ved at arbejde sammen med andre, så er det vigtigt, at dem, I sætter jer, byder med ind til bords, at det er de rigtige mennesker, der har nogle kompetencer, nogle viden og netværk, der kan supplere det, I allerede har i dag. Og derfor er jeg også nødt til at sige, at når man kommer sådan til hvilke løsninger kunne jeg foreslå, så er det sådan lidt den kedelige vej i det, at det er ikke bare at trække ud og række ud efter penge et eller andet sted og tage de penge, der nu tilfældigvis er frie på markedet i morgen. Det er et spørgsmål om at sætte sig ned med sig selv, sin familie, og finde ud af, hvad er vores drømme? Hvad er det, vi vil? Og hvis de er som vores, jamen så er muligheden eksempelvis at tænke på at drive sit ejendom som et aktieselskab, eller et APS, eller en hel masse andre ting. Men vores drømme går også langt længere end det, for vi vil egentlig faktisk gerne have langt flere medarbejdere, eller medejere af Gram Slot, og derfor arbejder vi jo rigtig meget med vores kunder. Alle vores kunder, de må gerne føle sig som medejere og ambassadør på Gram Slot. Det kan være, de kunne komme til at skyde penge ind på et eller andet tidspunkt, men det kan også være igennem den måde, vi agerer på, den åbenhed, vi har, og den dialog, vi har med vores kunder, at de føler sig velkommen på Gram Slot, og de føler sig hørt. Og derfor har vi for eksempel besluttet, at alle vores stalle, de er åbne 24 timer i døgnet. Så de kunder, der hver eneste dag viser os den kæmpe tillid, at de køber vores varer, dem tager vi alvorligt og byder dem inden for 24 timer i døgnet, 365 øje om året. Og vi lytter til dem, og vi lægger retningen sammen med dem i forhold til at udvikle nye varer. Så med disse ord her, vil jeg sige, at der er masser af veje at gå. Men den vigtigste beslutning overhovedet er at finde ud af, hvad vil jeg med mit liv? Hvad er mine drømme? Og derudfra så stikke en retning i for, hvem vil man invitere med til bordet? Tusind tak, Svend. Det er godt, vi husker afstanden her. Jeg har lyst til at klappe helt vildt meget, men som Marie-Louise også sagde tidligere, så bliver det også lidt flat, hvis det bare er mig, der klapper herinde. Men jeg er sikker på, at alle sidder ude ved deres skærm og synes, det var virkelig, virkelig spændende. Det synes jeg i hvert fald konkret og løsningsorienteret her til sidst. Og sådan noget. Og jeg vil lige høre, Christine, er der nogle spørgsmål ude på chatten? Det er der ikke. Man skal være hurtig. Man kan måske være hurtig på tasterne. Spørgsmål. Der er et spørgsmål. Har du nogle hovedråd til, hvor man starter, hvis man ikke lige har en startkapital på 5 millioner og ikke har en større opsparing? Skal jeg gentage det for mikrofonens skyld måske lige? Jeg gentager det bare lige for en sikkerheds skyld. Hvor kan man starte, hvis man ikke har en kæmpe opsparing og har brug for noget startkapital? Ja. Jamen, og det er fuldstændig enig, og jeg må også sige,
at det jo allerførst gælder om, det er jo, at man får sine kvalifikationer i orden. At man får en uddannelse, og man får nogle erfaringer, der gør, at man overhovedet kvalificerer sig til at stå i spidsen for sådan en virksomhed efterfølgende. Og så er jeg også nødt til at sige, at de unge mennesker, der opgiver på deres egen gård, fordi at de går i banken som 22-årige og vil købe en gård til 80 millioner kroner, de er også nødt til at forstå, at det er helt naturligt, at en bank siger nej til det. Man skal regne med, at da vi køber Gram Slot, har jeg været selvstændig. Vi har været selvstændige i 20 år på det tidspunkt. Og har afleveret 20 regnskaber, der alle sammen gav plus. Den erfaring er man altså nødt til at vise. Det er jo et form for CV, man går til sin bank med at sige, jeg har i 20 år drevet min egen virksomhed og haft styr på den her virksomhed. Måske kunne jeg være kvalificeret at tage et nyt skridt i den størrelse. Det gør man altså ikke som nyudlært. Og der må også sige, at nogle gange, når jeg oplever unge landmænd, der mister modet for at være selvstændig, fordi som 23 ikke får lov til at låne 70 eller 80 millioner, så tror jeg ikke, de er lavet af det rigtige. Man er simpelthen nødt til at ud og præstere og vise. Og de 15 millioner, vi havde, det var penge, vi havde sparet op i de 20 år, hvor vi havde været selvstændige, som vi så selvfølgelig var villige til at sætte på højkant, krone for krone, i forhold til at få lov til at tage det næste skridt. Så er jeg nødt til at ud og vise, man kan tage en god uddannelse, man kan passe sine ting, man kan tage et godt lederjob, man kan tage mere uddannelse. Jeg læste på universitetet i min fritid, mens jeg var selvstændig som kandidat. Jeg tog 10 år ved siden af i politik i Kolding, hvor jeg lærte utrolig mange ting. En CV skal bare være i orden, hvis man vil op og være en leder med 70-80 mennesker ansat, fordi der er rigtig meget på spil. Og det er man ikke kvalificeret til som 22-23-årig, selvom man lige er færdig med sin landbrugsuddannelse. Så der skal også noget vilje og noget kampgejst og noget tålmodighed til, hvis man vil nå så langt. Og det vigtigste er det også, at man gør op med sig selv, om det hele skal stå i et eget navn, om man skal være ene om at tage æren for det hele. Jeg er så stolt af, at jeg kom over det, som jeg var opdraget til, nemlig at det hele skulle stå i vores eget navn. Og jeg synes, glæden i dag er kæmpestort ved, at vi laver ting sammen med andre. Hvor vi er en vigtig spiller, men vi respekterer også fuldt ud, at vi kan kun lave det her, fordi der er rigtig, rigtig mange andre spillere, der spiller med samtidig. Og den buket af blomster er bare meget, meget smukkere, fordi der er så mange forskellige nuancer og farver i den samlede buket, der gør, at Gram Slot i dag er langt smukkere, end hvis det havde været et selveje virksomhed, hvor Sanna og jeg havde stået i spidsen for hver eneste beslutning. Det kan vi godt, ja. Hvad er jeres næste store drøm, er der en, der spørger? Hvad er jeres næste store drøm? Ja, den er stor. Og det er, at med alt det Gram Slot har fået skabt nu her, og med al den opbakning, vi har fået, ja, så sidder vi nu og står i spidsen for at lave en højskole i Gram, i nogle bygninger, som har huset en efterskole i 22 år. Fordi vi synes, at det er de grundlag, vi arbejder med, og den opbakning, der har været i omkring det her sted, det bør eksponeres endnu mere. Altså drømmen om at få synliggjort, at det kan altså lade sig gøre, tjene penge, have det sjovt, gøre det bæredygtigt, sætte værdierne i højsædet, det vil vi gerne eksponere rigtig, rigtig meget sammen med en helt ny højskole, som et af dine ben også kan tage fat i det her med mad og jord helt tæt på. Så det er en stor drøm, at vi her i løbet af de næste 3-4-5 dage får skrevet under på, at der til næste sommer starter en helt, helt unik højskole i Gram, sammen med Gram Slot. Tusind tak, Svend. Virkelig spændende og også at høre om jeres næste skridt her. Det er jo simpelthen, det er som om, at I fortsætter og fortsætter, og stadig kan finde på de her fantastiske idéer.